bliver nødt til at tage væk et stykke tid. Prøv at se den her nøgle. Den skal du spise. Nogle gange så skal du materiale færdig først. Inden på banegården, der er der en taske. Den taske, den henter du og graver ned i skoven op ved mors hus. Jeg er godt begravet et andet sted. Ej gud, det glemte jeg. Han hedder John nu. Hvorfor fanden vil du ikke hedde Manfred mere? Altså, du kan jo ikke bare komme hjem, når du har været væk så længe, og så tror at alt er det samme. Ja, John. Så er den dobbelt ved lænderen. Må du kraft. Du har ikke engang de rette briller på. Det er vi ved at spare op til. Stop det nu. Manfred, nu fortæl om, hvor den... Dissociativ identitetsforstyrrelse. Er han okay? Ja, det er kun overfladiske skram. Men kan jeg så ikke tage ham med hjem? Hvis du sniger 500 mand ned i lommen på mig, så kan du bare tage. Altså, man kan ikke bare vælge sit eget navn. Jeg kan ikke bare kalde mig selv for Werner Kæmpepik. Altså, det skal afspejle i virkeligheden. Du forstår slet ikke, hvordan det er af mig. Folk kan virkelig godt lide mig. Fordi du, John. Du er sindssyg. Vi skal da ikke lave bane med tosser. Det er faktisk et yderst validt psykiatrisk eksperiment. Skal du så spille for det rigtige publikum? Nej, det kommer spillere från för massa bävrar. Hvad er det, Anker leder efter ude i skoven? Når man har en hemmelighed, så sætter man en rune. Brukar svara mig ärligt nu. Har jag inte ljust hår? Och är inte mina ögon blå? Men